Min drøm har været at få et aktivt fællesskab. Noget af det, jeg har været stolt over, det er, at vi har fået rigtig mange medlemmer med, som ikke er organiseret ellers. Så i virkeligheden støtter meget op om BDL's formålssætning. Og så har vi fået folk ud og bade. Så kom vi i gang med åben vandsvømning. Og det gjorde så også, at vi fik endnu flere i gang og fik en forening, der fungerer året rundt. Jeg er rigtig glad for vand selv og har altid haft vand tæt på mig, så det var meget nærliggende for mig, og så kunne jeg jo egentlig godt tænke mig at forbedre mine skills i svømning. Og så er vi jo så heldige, at vi har nogle utroligt dygtige instruktører, som hver tirsdag og fredag underviser os i at blive bedre svømmer i åben vand. Så jeg synes, det er en stor fornøjelse at være en del af den her klub. Med tiden det viste sig, at de medlemmer, vi fik mest af, og det vi var egentlig bedst til, det er at tage fat i folk, der ikke har svømmet før. Og jeg tror også, det har været rart for folk at opleve en badeforening, hvor det er okay ikke at være dygtig. Så det kommer her, og det er simpelthen helt fint, at du kan svømme 5 armtag brystsvømning og aldrig har prøvet at svømme kål. Der er ikke nogen, der griner af dig. Vi tager de nye folk, vi tager dem til siden og bruger tid på vejrtrækning og det elementære svømmeteknikker. Det var en ganske stor fornøjelse at lære dem at svømme under trygge rammer. Jeg kunne godt tænke mig, at vi får det der åben vandsvømning, vi får endnu flere med. Jeg vil egentlig gerne have, at alle har den samme glæde af at gå i vandet og være der, og at vi bare har en aktiv forening, hvor der sker forskellige ting. Fællesskabet fungerer.